op med det der. Og spis, så du kan blive færdig sammen hos andre. Ved I, hvor jeg så til? Nej. I byen. I byen? Hvad skulle du der? Ikke noget. Han styrtede os af som en raket, da han fik øje på mig. Og så op for fanden. Tim. Ikke den tone. Hold op, det gør det da. Får du da lov? Få lov, det er der noget, man tager. Jamen, det er jo bare en weekend. Hvis ikke alle sammen kommer med, så er der ikke noget weekend. Man skulle tro, de ville have ventet for at se, om det var ham. Men de skød bare. Jeg troede, han var arresteret. Ja, det troede jeg også. Hvad er det, du laver? Jeg lytter. Det er for helvede. Hold op, man kan ikke høre, hvad man selv siger, vel? Musik skal spille tøjet. Jeg synes, det lyder rejsomt. Kom nu. Jamen, det er noget, man skal lære. Man skal lytte. Hvorfor ser du så fjollet ud? Du skulle da et eller andet. Ikke i dag. Men hvad skal du da? Biografen. Med hvem? Dog. Du glemte det her hos os. Bare givet til Kate. Hvem er det? Kate John. Du, jeg bliver nødt til at være her i nat. Det kan du ikke. Ja, jeg er sgu nødt til det, for jeg kan ikke være så anden længere. Tim. Jeg ved ikke, hvad det er, du har gjort ved mig. Ej, men læreren har sådan en dårlig blære. Kom tilbage, der er blevet ro! Vil du bilde mig ind, at du har læst på det her? Ja. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Mit støbepadder! Han er rigtig dum skid. Du kan jo bare springe over mig. Gutter! Der er nogen, der ligger og boller over i skuret!